Hej dig derude. Jeg vil faktisk lige lave en lille konkurrence, hvor du kan vinde en ny iPhone. Det her, det er ikke den rigtige iPhone. Det her, det er en dummy. Det er iPhone 5. I det rigtige mål og sådan noget, men det er ikke, den kan ikke noget. Det er bare en dummy version. Så ved du hvad, altså det du kan med den, det er, at du kan vise den til dine venner sådan bagfra og sige sådan, og så kan du sige sådan, åh, hvor man, jeg har fået en ny iPhone og sådan noget, ikke? Og så kan du sige, sådan må se den og sådan noget, ikke? Og så kan du lige vise bagenden og sådan noget. Så jeg tror på det. Men ja, så ja, den er jo gratis. Eller jeg giver den gratis ud til dig. Fordi at du ser min kanal lige nu. Eller jeg giver den gratis ud til den, der vinder. Der var den. Det eneste du skal gøre faktisk, det er at du skal abonnere på den her kanal. Som er heroppe. Ja, heroppe. Et eller andet sted. Hvor du bare trykker abonner. Og så skal du også dele den her video ud til, du skal bare trykke D-knappen, som ligger hernede et eller andet sted. Og så kan du dele den til dine venner på Facebook eller et andet sted, hvor du vil dele den. Og jeg udtrækker vinderen den 10. eller 15. november. Og du skal bo i Danmark. Yes. Så ja, det var det. Der er ikke mere. Vi ses.